Der er to tilgange, den induktive og den deduktive. Når man arbejder induktivt med sin forskning, så er man nysgerrig på at vide, hvad der er. Og når man er deduktiv i sin forskning, så har man en idé eller en hypotese, og så går man ud og tester den. Rigtig meget forskning, der har man faktisk begge dele med. Så tit vil man starte induktivt, altså gav vide, hvad der er, og ud af det danner jeg mig en hypotese, som jeg så deduktivt tester. Men det er meget, meget vigtigt i et forskningsprojekt, at man er klar på, igen, hvornår er jeg hvad, hvornår er jeg induktiv, hvornår er jeg deduktiv. Og også ved at være begge dele, eller ved at i virkeligheden kun være induktiv, jeg vil kun være kvalitativt undersøgende, jeg vil ud og undersøge, hvordan et fænomen opstår, altså at gå ind i verden og sige, jeg ved egentlig ikke, hvad jeg finder. Det interessante er, at jeg kan vide, hvad der er. Og hvis man er deduktiv, jamen så er det interessante, kan jeg vide, om jeg har ret i min antagelse. Og begge faser, begge tilgange, har selvfølgelig deres kvaliteter og deres faldgrupper. Den induktive faldgruppe er, hvad nu hvis jeg kun leder efter det, eller kun finder det, jeg leder efter. Og den deduktive faldgruppe er, hvad nu hvis min hypotese er helt forkert, og jeg ender med et resultat, som bare er, nej, jeg havde ikke ret. Så det vil sige, at begge dele kræver, at vi designer godt, og vi er klar over, hvad er det egentlig, vi gør. Så det kræver et kæmpe forarbejde, men det allermest vigtige er, at man bestemmer sig for, hvad er det, jeg vil være? Vil jeg undersøge, vil jeg vide, hvordan verden ser ud? Eller vil jeg teste en hypotese, jeg har om, hvordan verden ser ud?